Henrik, tak fordi at du lige har stillet op til et interview her. Du er ansat som leder inden for Aalborg Kommune til at, hvad kan man sige, varetage de her færger her. Hvad er din opgave helt præcis? Jamen, jeg har det overordnede ledelsesmæssige og økonomiske ansvar for færgerne i Aalborg Kommune, som er en del af vores infrastruktur på de blå veje. Og hvad er jeres opgave så med de her færger? Jamen, vi har jo to overfarter. Vi har en øfærge her imellem Aalborg og Egholm, og så har vi en genvejsfærge i den østlige del af Limfjorden imellem Hals og Ense. Lokalt her, der er det selvfølgelig at sikre, at de folk, der bor på øen, dagligt kaldet øboere, de altid kan komme til fastlandet, men også folk og gæster, der har lyst til at komme til øen, har mulighed for det. Nu kan man se i dag, nu blæser det rigtig meget i dag. Er der samtidig sådan, at de ikke kan sejle på grund af dårligt vejr? Sker det? En sjælden gang imellem, så er vi nødt til at indstille trafikken. Det kan være på grund af højvande, så der er så meget vand i lejerne, man ikke kan gå ind. Det kan også være på grund af isdannelse, at der er så meget is. Og nogle få gange sådan hver 10 år, så oplever vi, at der er så meget isvinter, at man kan køre til øen. Især fra Lindholm-siden. Så sparer vi selvfølgelig for færgetrafikken. Jamen, altså, så man kører simpelthen over i stedet for med bil. Er det så kommunen, der kører, eller skal folk selv køre? Nej, det er privatfolk, der vælger at tage chancen. Så sætter man nogle koste eller noget ud, og så kan man ligesom, når man er ude at løbe på ski, følge pisten rundt, og her kører man så fra Lindholm til Egholm og retur. Det sker cirka hver 10 år. Nu kan jeg se, at den lille færge der lige bag ved os, den sejler lige om lidt. Men tror du så, det er mulighed for, kan vi komme op og kigge i den anden? Ja, det kan vi altid. Det er sådan, at den lille færge, det er meget let den her, den hedder Egholm 1, og den store færge hedder Egholm 2. Egholm 1, som sejler lige om lidt, den sejler normalt først om aftenen med én mand, og den store færge sejler altid med to. Grunden til, at den sejler i dag, det er, at vi har faktisk en rigtig god vestenvind lige nu, og ja, en frisk brise, der gør, at den er noget mere sødygtig end den store, så derfor sejler man med den lille færge i dag. Men der er ikke plads til så mange biler, hvad så hvis der er rigtig mange? Jamen, så sejler den bare, så pendler den frem og tilbage som et pendul. Den kan have tre biler, og den store kan have 12, så det er rigtigt. Men lad os gå op og kigge, og så kan vi høre lidt mere om det historiske omkring de her færger. Godt, Henrik. Nu kommer vi op i styrehuset her. Hvad er det for en færge, vi er på nu? Jamen, det her det er vores nyeste færge, som hedder Egholm 2, som er en færge, der kan have 12 biler og 98 passagerer. Til sammenligning så kunne Egholm 1 have 3 biler og 29 passagerer. Det er en dobbeltender, som det hedder. Det betyder, at man kan køre ombord fra begge ender af færgen, og så lægger den til ved nogle ramper. Den har modsat vores Egholm 1, som ligger til i et saksleje, så ligger den her til på ramper, hvor den selv har klapper med ombord. Nu så vi lige bagved dig, der så vi Egholm 1. At den sejlede her ved. Men det er jo en lille færge. Hvad er det, der er så specielt med den? Det er noget med, at der er noget træ? Ja, altså det er historisk sådan egentlig interessant, fordi Egholm 1 er egentlig ikke så gammel en færge. Den er lige nu 49, det vil sige, at den næste år fylder 50 år. Men den er faktisk bygget som et af de sidste skibe i Danmark i egetræsplanker, og på den måde er et træskib, som mange forbinder med et rigtigt skib.
Hvorimod ofte det, man ser i dag, er jo stål, skrov, eller senest er det blevet aluminium, og endnu senere nu er det kompositter, man bygger hurtiggående fartøjer i. Nu står vi jo her ved Egholm, men hvis man skal kigge på de to færger, der så ligger ude i Hals Egense, hvad har I så derude af færger? Ja, der har vi egentlig to gamle færger. Man startede forbindelsen derude i 1961, hvor man lavede den her genvejsfærge, hvor man egentlig havde en plan om at skulle forbinde det nordlige Danmark med østkysten og lave en forbindelse ned fra Skagen, Sæby, Hals, Egense, Randers, Aarhus. Så det er sådan en genvejsfærge, man kan krydse. Og der er de henholdsvis fra 56 og 61, de to færger, så det er også et par gamle fartøjer. Nu står vi oppe i sådan et styrehus, og man kan se, der er en masse instrumenter og sådan noget, men det betyder også, altså, hvad er det for en kaptajn, man skal have for at styre sådan et skib her? Ja, altså der findes inden for søfart forskellige grader af uddannelse, og der er nogle kompetencer i forhold til, at man skal have forskellige skibsbeviser. Og den, der sejler her, hedder en skipper, og har, man kan have forskellige kompetencer. Man kan have noget, der hedder kystskipper, eller sætteskipper, eller endnu højere eksamen. Så det handler om, hvad papirer man har. Og i søsproget, der har man så sine papirer i en blå bog, hvor man altid viser sine dokumenter.
Derudover så er der en række sikkerhedskurser, man skal have, og man skal have radiokurser og medicinkurser, så man kan hjælpe folk ombord. Så når man kommer ombord på Egholm 2, så vil man se, at ham, der er kaptajn, hvis jeg skal benævne det, han har 4 striber på, og ham, der går på dæk, han har 3 striber på skuldrene. Og det er sådan, det er til søen. Så kan man se, hvordan folk har forskellige kompetencer. Så der er egentlig ikke den store forskel på en, der sejler en færge her, eller hvad kan man sige, en, der måske sejler en coaster, eller et eller andet for Mærsk, altså, eller hvad vi er? Nej, altså faktisk, de folk, der er ansat her, de vil kunne sejle de helt store fartøjer og besejle verdens have. Så de har faktisk en ret stor uddannelse for at kunne sejle i Danmark, og det er noget af det, der er lidt paradoksalt. Hvis man ligger og sejler frem og tilbage her 100 gange i døgnet på en 400 meter strækning, så skal man stadigvæk have beviser, som om man skulle sejle til Singapore eller ind i Rotterdam havn. Men man kan sige, at det der så er den helt store forskel på sådan et job her, og så de der lange ture der, det er jo, at man har måske sådan lidt mere 8-4 job, eller hvordan er det? Altså det er jo tit og ofte, sådan har det i hvert fald været, dem der gerne vil hjem til familien, og hvor hjemlængsen blev størst, de valgte at tage job og hyre, som det hedder, i den danske flåde, og komme hjem og begynde at sejle og have et almindeligt familieliv, hvor man ser sine børn og kone eller relationerne. Og det er der mange, der værdsætter. Så de har valgt at komme hjem og sejle. Så af alle de mennesker, som er kommunalt ansat, så har man jo faktisk også søfolk ansat. Det er jo lidt unikt i virkeligheden. Ja, altså vi har en bred portefølje af opgaver, vi skal løse, og det at sejle er en af de kommunale opgaver i Aalborg Kommune.
Godt. Hvis nu vi skal kigge lidt på, hvor lang tid man har haft de her færger. Altså, jeg læste noget med, at det var omkring i midt 50'erne, man fik de her færger, Hals Egense og så også Egholm her. Eller hvordan, ja, hvordan altså det sammen? Hals Egense åbner i 61. Okay. Og det er i forbindelse med, at man åbner nogle vejstrækninger og betragter det som en amtsvej ude i østkysten. Herinde der åbner man senere, der kommer der, der har været en postbåd, der har sejlet inden for Aalborg først til Egholm. Sidenhen har man sejlet her fra den gamle lufthavn, som det jo var under krigen, til vandflyverne og har besejlet Egholm. Og man bliver så begunstiget af at få den her nye Egholm 1 i 72, som var et vidunder på det tidspunkt, og som stadigvæk er i drift. Så det er sådan lidt af baggrunden og historien for det. Jamen jeg kunne næsten se, jeg kiggede lidt i lokalhistoriske arkiver, der kunne jeg se, at før den her tid, der var det jo sådan noget med, at man skulle have en aftale med en fisker eller sådan noget for at komme over. Kan det passe? Ja, altså man havde en postbåd, der sejlede, okay. Og på et tidspunkt var det én gang om dagen, og før igen var det endnu sjældnere. Men sådan har der faktisk været mange steder rundt i Limfjorden, hvor man har haft postbåde eller steder, hvor man nogle steder vadede ud i vandet, og så blev taget ombord og krydset over. Sådan var det fx ude i Mov, som ligger ude østpå.
Hvis vi skal se lidt på fremtiden, så er det jo ikke nogen hemmelighed, at de sejler på diesel. Og det er jo ikke en del af den her nye grønne trend, som hvad vil jeg sige, kommer til at blive dominerende i fremtiden. Mm. Og jeg ved for eksempel nede på Ærø, der har man den her elfærge, der hedder Ellen. Ja. Er der planer om, at man vil hvad kan man sige, modernisere det her område? Ja, altså vi vil lige starte med at lægge til, hvor er vi i dag. På sådan nogle færger her, der skifter man motor cirka hver 50.000 timer. Det vil sige, at selve motoren, selvom den er dieselforbrugende, som selvfølgelig er fossil, så er der stadigvæk partikelfilter og alt, hvad det er af ny teknologi på dieselmotorer. Men vi kigger ind i, ude i halv seneste, der regner vi med, at i løbet af de næste par år kan indsætte en ny fuldelektrisk færge. Og på den måde kommer vi faktisk til at reducere bare CO2'en med næsten 90% i forhold til det nuværende, hvis man sammenligner med en dieselfærge. Det betyder også, at mange af de øvrige partikler, som diesel udleder, det vil blive helt fjernet. Så på den måde må vi sige, at i det øje med, at, og det øjeblik, hvor vores danske elproduktion er helt vedvarende energi, som erstatter kullene og andet, ja, så har vi en fuld emissionfri færge. Og der kan vi sige, at vi er med til at opfylde nogle af de større miljømål i Danmark og i verden, og dermed taler rigtig godt ind i den klimadagsorden, vi taler mere og mere om. Men der kunne ikke være nogen alternativer altså, til færgerne? Altså, kunne man bygge en bro eller et eller andet i stedet for? Jamen altså nu kan man jo til daglig høre mange vinde suse herude på Egholm. Der er der jo planer om at lave et alternativ til færgerne. Og i det øjeblik, når der kommer en tredje Limfjordsforbindelse, jamen så vil øen har jo blevet betjent, som vi arbejder med en lavbro over fra Lindholm over til nordsiden af Egholm. Og så, som vi projekterer i dag, jamen så vil færgeforbindelsen herude forsvinde. Til gengæld, så vil jeg sige, det er noget mere vanskeligt ude i Hals, fordi man har en større besejling og større trafik derude og en helt anden tilgang til området. Så derude, der er det færgen, der er svaret. Godt. Nu har jeg selv været med på sådan en færgetur ude fra Hals Enelse, hvor man sejlede ude fra Hals og så ind til Aalborg og tilbage igen, hvor der var musik og band med. Det var faktisk en helt fantastisk oplevelse. Og kunne man udnytte det noget mere sådan i Aalborg Kommune, at man havde lidt mere kultur omkring de her færger? Jamen, altså jeg synes jo, at der sker mere og mere på vandsiden i Aalborg. Vi tager ofte en runde i alle vores fritidshavne, og vi oplever, at vandet er blevet utrolig attraktivt. Kom her en sommerdag og se, hvor meget trafik der er med paddleboards nu, som er det helt hotte, kajakkerne, men også flere og flere fartøjer, turbåde, go-boats. Så på den måde, vi er ved at genfinde vandet og glæden ved at komme på vandet. Så jeg tror, at uden at gøre Aalborg til en søfartnation med et slag, så er vi ved at genopfinde vandet som et rekreativt element, hvor vi godt kan lide at opholde os. Så det, i stedet for Nordens Paris, så er det måske ved at blive Nordens Venedig? Ja, det vil jeg ikke. Der er jo mange plusser, men vi har da krydstogts lige ved, ligesom de har i Venedig. Godt. I perioder, der har det også været gratis at tage den her færge ude ved Hals Enelse. Hvordan kan det egentlig være? Nej, her ved Egholm har det været det. Og der har det været det. Der har det været i og med, at regeringen har jo valgt her under covid-19 okay. at sætte mere gang i aktiviteterne på øerne blandt andet. Og det har gjort, at kollektiv trafik, som det her det er, der har der været et statsligt tilskud, vi har kunne tage hjem. Så det har faktisk betydet, at sidst sommer i juli måned, jamen der havde vi ikke de sædvanlige 17.000, men 51.000 gæster. Snestormen i går, eller hvad? Ja, det var også meget. Puh, der var sæben og godt nok tryk på det. Ja, det kan jeg forestille mig. Men der var så dårlig sigt, men det kunne være rigtig dramatisk, hvis du havde fået det med. På den måde, man kommer næsten siden til det færgelejde. Ja, det er det. Det er helt vildt. Det kræver altså lidt
Salut mes amis. La lumière brille si brillante.